Jo, det skam får man tage. Eller høgefar, som man så imponerer kalder mig. Det her, det er sådan en slags nyhedsbrevs-video-tingværk, der vil prøve at sætte alle jer på Kvadermosevinge ind i en par sandheder. Tjek. Jeg ved sgu da godt, folk her i nabolaget, de er trætte af ham med lurer. Hvem har nu lægget mit vindue op igen? Hvem har flyttet en messinglampe? Hvor er min tredje yngste datters ponynyt nu hen? Ghetto blaster ude i garagen for græsset frem-knap. Det aftryk, det er en lurernæs, det er ikke tast. Sådan en stank af lurenaller i patholderskuff. Jeg har fingre i pibhus. Så træls der er de her lureøjne om en nat. Det er sjovt, som med sikringen, de baller over, jeg er konstant nummer 23, hva'? Helvede så falsk. Selvfølgelig fanger tage ham med lure. Det er ligesom spørg de retarderer, om de kan lide candyflosser, det gamle med Shubidua. Det er lige inden jeg lød med det sådan her nøgen ser. Der er ingen grund til at tage sagen i egen hånd, ligesom henne ved naboer. Fanden så moderne han er. Og se, smurt ind i temavinduer. Han er tjek på, hva'? Det kan jeg ikke lade være med at tage som en form for kritik. Far. Tema, tjek. Punktum, tjek. Alt muligt. Tjek. Fandme det eneste folk, de snakker om. Dansk producerer, fyldt med glas, klassens frække dreng, gennemsigtig, og alle mulige farver, der matcher. Konens sokker, scooter og bil, og ikke til at lirke op. Frygtfri. Altså, det vil se... Folk siger, at de ikke er bange, når de har de vinduer. Det er fandme ligesom at se i blindespil Mikado. Det er en rod. Punktum. Det kan fandme også blive for godt. Punktum. Nå, så Post han har jo et der. Som hjemmeværnsmand, der er jeg vant til at sikre alt muligt i hus og elinstallationer og ting og sager. Vinduer for indbrud og alt muligt. Jeg tror ikke, du skal op hjem i din egen have og lege krig. Nå, jeg må også videre på det høgepatrulje. Grøn for ja, den er helt vildt flot. Rød for nej. Vandet doven knæt hen fra nabohus af. Kasse sat med ingenting. Hør højt jazzmusik. Grammatik, ingen anelse. Fedt lort. Alt det pis der. Nå, I skal nok have frikadeller i aften. En bil. Hvorfor investere i sådan noget, når man har tag til at passe på en? Og købe luresikre vinduer, det er ligesom, hvis dværge de blev konger og kunne bestemme ting. Det er for vildt, ja, så bedt. Helvede, som de klatter der penge væk på sodavand og vandballoner. De blev helt tossede i brus. Ham, der går lure, han er jo bare interesseret. Nå, jeg tror sgu egentlig, ham med lure, han er smuk, stærk, 100 meter på en 12, 13, 14... Cirkelspark! Kan løbe fra en rev og en hjort, eller hvad rekord er. 21. Han er høj. Et ønskebarn. 20-14. Stærk af helvede til. En Steven Seagal uden indianerblod. Er det overhovedet så generende med lure? Tænk over. Han gør jo ingenting. Ingenting. Det kan han aldrig finde på. Han vil jeg bare gerne. Lige så stille. Man kan godt blive lidt ensom. Høj, tjek! Tag fangeren! Så, det var også det nu. Høgefar ude. Check.